Hej og velkommen til Kasper og drengene fra Brasilien. Hvert år ved juletid, der sælges der usandsynlig mange mængder watt mere, end der plejer. Faktisk 1 milliard ton mere. Og det er ikke fordi kvinderne de styrtbløder i december. Det er simpelthen fordi, der er så mange pisse dejlige ting at lege med watt med i december måned. Vi kender alle sammen nissemandsskægget, juleopstillingen og selvfølgelig den løgvatskjuler, som også er så populær i december. Hvor er løget? Her. Okay, jeg har haft kigget på nogle ting, hvor vi kan lege med watt hele året rundt, og det er nogle små ting, som ikke kræver den store omlægning af ens liv. For eksempel her har jeg lavet en lille opfindelse. Jeg kalder den for selvtilfredsstilleren. Det er sådan, at man har en giraf, som puster glas, som så drypper glasset ned i skrevet på en ung kvinde, der siger, ah. Og hvordan får man giraffen til det? Jo, man har Thomas Bjørn nede i en skorsten, som så pirker til giraffen med en kæp af watt. Og det igen får du altså brug for watten. Jeg har en anden ting her. En watt kan nemlig kurere ordblindhed. Her er der en metode. Drengen siger, hvad står der her? Jeg tror ikke, jeg kan læse det. Kigger op på en pose med kastanjer, og så har man lavet systemet. En kastanje er A, der falder ud af posen. 2 ud af posen er B, og så ned på et leje af watt, og drengen kan nu høre 4 slag må være et E. Den måde kan drengen så læse. Jul i peberbøssen. Og her til sidst, en god ting, som jeg synes er rigtig god, det er, løber tør for benzin, man ved ikke, hvornår det er. Så kan man lige købe denne her. Det er en bil, hvor der er påmonteret en meget lang bøjelig stang med en stor cowboyhat. Når man så bremser, ryger cowboyhatten ind i en telefon af watt, som vælter ned og ind i ens ansigt og ringer, og så ved man, nu er bilen stoppet. Bare et par få eksempler på, hvordan man kan lege med watt resten af året. Til sidst vil jeg lige lukke med et lille citat fra Jul i Nødebo Præstegård. Det er det dejlige, hvor kællingen siger, er det jul nu, far? Og han svarer, niks knipsak!